til noget CSS. Det er langt siden, vi har uploadet. Vi ved det godt. Jamen, vi har rent faktisk prøvet på at uploade, men det er på grund af, at vi ikke kan uploade længe nok. Nå, kom så, Timsy. Og Timsy, han er med i den her video. Peter kommer ikke til. Åh, for helvede! Stod der en bagved. Okay, jeg tror lige, jeg muter alle sammen, fordi... Det er vist en meget god idé. Jeg døde. Og vi vil også sige tak til Anders B. 2000. Ja, 2000 for, han har lavet en intro til os. Det var jo mega. Det er meget dejligt. Det er bare sådan noget, det er noget, der glæder mig. Jeg var også lige i gang med at blive den med. Vores Minecraft server er noget slukket. Hvis I ikke ved det. Ja. Det er derfor. Ja. Come to Scary Ghost. Stolle. Try. Det bliver en XP mod Killer XD. Og for helvede, så var der en der. En tilbage. La knife fight. Nå, lad os. En knife til døden. Okay. Jeg vil ikke have det her. Jeg har en AK. Jeg har købt The Rolls. Siger. Jeg kan også med Flashet. Hvem er der teamflasher? Der er en af stor lort, der bare teamflasher. Fuck! Døj op for satan! Jeg lige sprayed på en. Dude, rest my car. Jo, Okay, jeg spiller på en anden server, hvor der er en, der hedder Dude Rest My Car. Og det der, det er ikke den rigtige Dude Rest My Car. Det er... Det der, jeg tror, det er en M4. Ind til det. Du bliver ved at køre lige nu. Hvad sagde du? Jeg er owner. Jeg owner over. Jeg fik flest strøm. Jeg undskylde, hvis det lagger på den tidspunkt, så må jeg undskylde. Yes, det må I. Det må I kraftedeme. Jeg plejer altid at gå herned, så de kan komme derop. Der, hvor de plejer at stå i camp. Det er altid det, der gør. Ej, kæft den telecamper. Pas på, der er rigtig mange dernede, hvad jeg tror. Jeg tror, der er en derinde, faktisk. Nej. Der er de er derinde. Prøv at se, der er der. Du kan godt lige skyde om der er i knolden. Nå, fuck. Tag på. Tag hans gun. Det var stikker. Så nakker du dem alle. Okay. Spørgsmålstegn. Fuck, jeg dør. Du kan umuligt vinde det her. Jeg tror. Jeg tror, der er nogen derinde. I nu bruger dem. Så, løb ned i den der tunnel. Løb ned i tunnelen. Nå. Jeg er bare løbet der nu. Hey, der er en eller anden reload, der kunne jeg høre. Pas på. Men det var mig. Nå, okay. Det der dude. Jeg tror ikke, det er den rigtige dude. Det tror jeg ikke. Fuck, det giver ellers godt for mig næste sidste runde. Hvor du? Jeg gik ned her. Ja, det gør jeg også. De plejer altid at komme lige her nogle gange. Det gør de så ikke. Er det dig? Eller dig? For helvede! De kommer bagfra, fandme. Det kan de også godt. Jeg tror, hvis jeg går den her vej. Hvad kan de godt se mig, hvis jeg står op hernede? Hvad mener du? Hvis jeg står op hernede? Man burde ikke kunne se en, men der er en bag jer. Lige meget. Og det var faktisk ikke gold, fordi jeg trykkede mellemrum, så jeg kunne se bag. Jeg er topscorer lige nu. Har du? Yay! Men kæft, min score er ret lort. Nej, nu kommer det lækkert op. Okay, lækkert. Jeg køber altid lige en AK på grund af Jeg løber efter dig.
Og for helvede! Og man kæft, jeg sutter og lort. Gør du? Jeg er mega dårlig lige nu. Jeg fik lige en. Fuck, han skadede også meget på mig. Jeg tror bare, jeg skal have en AV og nakke dem alle sammen. God idé. Jeg køber altid en AV. Ej, jeg mest en A-køben. Ja, han Jude, han tilkæmper. Okay, det var meget hurtigt. Tag dig om en Det var kold. meget hurtigt. Det var mig, der havde sådan en kold. Nej, det var det ikke. Ja, nu skal jeg lige se, men jeg tror ikke, jeg har Ikke så godt. Jeg går til Navi, jeg køber sgu sådan en her. Eller en her. Skal kraste med det mit lok, de skal. Okay, det går ikke særlig godt med scout. Jeg løber underground. Jeg tror, der står en derovre. Gjorde der også det? Det gør der kraftigt, men man kan se sådan lidt Ja, jeg bruger skot. Fuck, jeg skal herind nu. Hvor meget. Nej! Jeg ser på dig, Blok. What the heck? Døde du? Ja, jeg døde. Jeg fik et headshot. Jeg kigger på en mil udrustegn hjerte. Ja. Jeg tror, det bliver en lang let's play. Men vi vil også gøre det lidt langt, fordi det er langt, som vi har uploadet noget. Det er virkelig ked af. Meget. Rigtig meget. Jeg myrder lige af det først. Hvad vil jeg? Var det ikke Nej, jeg blev lavet om til CT. Jeg går på T næste uge. Var det ikke Jotain der? Ham der, han skal mutes. Han skal mutes. Sådan. Hvem er det, der taler hele tiden? Det er ikke mig. Nå, det er ham der Emil. Kan man ikke? Fanden, er han ikke muted? Jeg har lige muted. Spillerliste. Nå, han var åbenbart ikke kommet endnu. Ja, så er han muted. Der er noget, der er dybt brass, man kan. Jeg går hernede. Scary Ghost Killer. Okay, her sådan her. Fuck. Nå, det var en på mit team, der var der. De camper derinde, det er så ulækkert at være inde i Nubrum. Hvem? Det er din tid. Fuck. Der kommer et der. Nej, det var min køl, mand. Ej, for helvede. Så kommer det ind, lakker jeg sammen. Next Pio. Next. Jeg kan ikke komme over på jeres sådan. Jeg kommer på jeres sådan. Ja, jeg kommer bare over på CT. Jeg er bedre. CT har bedre guns. De kan få en godt. Ja, og jeg det er kan lide, der kommer lilla i stedet for røg. Ja, jeg tror, det er en plugin, der gør det. Koldt. Jeg tror, det var her nu. Jeg går ikke under. Jo, jeg går under. Your face. Hej. Hvor fanden er min deagle nu henne? Jamen for helvede der også. Hvad? Der var Blop, vi stormer ham bare. Han nakkede sig selv. Ja, kraft. Blop, vi går den her vej. Okay, det kan. Uden en, der døde. Nu skal jeg kraftedeme hente min deagle. Jeg er ikke god af deagle. Jeg har en deagle. Så også ikke, det kommer nu. Jeg tror lige, man skal være lidt snedig her. Ej, vi kan lige så godt gå derop, og så... Nej, fuck! Jeg fik 2. Vi skal hen.
Nej, jeg tror lige... Jeg tror, jeg kravler op herfra. Jeg tror... Det var pænt svært at komme op her. Endnu den er ødelagt. Ah, fuck, lige meget. Nej, jeg går sgu bare ned igen. Jeg går også. Owner. Det er ham, vi mangler. Jeg er lige bag ved der blå. Og der. Der var en kraftedende. Nej, det var mit kill. Ja, nå, lige meget, vi vandt. Klik-game. Vi fører. Og har vi ikke muted? Nå, det er missetat. Missetat, nej, det er okay, han taler. Han mixer mig i det mindste ikke. Som nogle visse andre personer måske gør. Sådan. Så skal lige gå herind. Jamen, så får jeg nok kræft. Så fik han fandme også den bedste. Begge to. Skal jeg fandme vise dem, jeg skal. Hørte jeg lige nogle reload her nu? Ja. Ej, der er ikke nogen dernede. Tror jeg. Jeg tror, det er på mit hold, der er dernede. Vi har en. Au. Oh fuck, der var. Jeg tror... Skal vi prøve nu? Nej. Jeg bruger auto nu. Så det vil sige, du er auto nu? At du bruger auto? Yes. Det er min auto-sniper. Hallo, er der en admin inde? Så står han bare klar der, mand. Det gør jeg. Jeg gør. Nej! Nej, i telecamper. Det må man ikke. Når man kommer... Okay, jeg skal lige holde med. Skal jeg gå? Du skal snakke pænt. Fuck, nu. Ja, skal jeg gå? Hvor står han henne? Det er down der, skal lige... Nej, det skal... Sådan, sådan, jo du. Døde han. Okay, nu er jeg bare rigtig stor nu, og nu går jeg nubrum. Ja, kom med nubrum. Okay, kom. Jeg lægger råd til en skid. Kom så. Hurtigt, inden du er på skidebanen. Og du dør. Jeg fik kun diesel. Hello, raise my car, you're gonna die. Storm in the front. Blop, jeg har ikke noget våben. Hvad skal jeg gøre? Ja, jeg kan bare dø. Kæmp til døden. Yes, mig til døden. Nå, nu er Jude gav på med. Han slæde jo i to. Grund af de 10 kæmper. Det løber ind nu. Nå, det var bare. Der ligger en død der. Fuck. Han er lige dør. Nej, fuck. Hvorfor er det egentlig også altid, at jeg sætter mig nogen og skyder? Det gør jeg altid. Jeg tror, jeg skal købe et andet våben. Jeg tror, jeg køber en AUG. Nej, jeg køber kraften en sniper, gør man. Køber flere flippers. Nej, jeg fik ikke koldt vand. Kom så her, koldt vand. Åh! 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 Hvor er vi? Døde du? Jeg er 5 OP. Hvad fanden tror du selv? Det er heller ikke en god idé, står lige der, vel? Jeg tror sgu nok heller ikke. Åh, for helvede! Hvorfor skudte han der bare ikke i... Hvorfor sigte han efter hovedet? Slay saftevand. Eller saftevande. Ham der er SOD, han er også kun 5 OP. Ham der, han er 4. Fuck! 1 ved 1. Nej. Han er 100 OP. 2 ved 2. Han var også død om det. Han står nu. Det er pro-gamer cookies, lol. Det er pro-gamer, DK cookies, lol. Er det den? Det er pro-gamer.
Trollet. Okay, 63 mod 5. Hvem sætter du på, Blob? Jeg satser nok på... What the fucking noob, man! Vil ikke lave en i5. Kedeligt. Nej, det er rigtigt, der er en i5 på, er det ikke? Jo, der er sådan en knife fight. Når der er en og en. Når der er en mod en. Køber kraftigt med lige min AB igen. Køber P90. Hvad altså gør? Skal jeg what the heck? Jeg må ikke telecam. Det er fuldkommen forbudt. Dø nu for helvede, okay. Nå. Jeg tror, jeg skal lade være med at købe det. Team the Penguin. Lad os spille ham. Det er mest nice navn. Pas på! Jeg vil regne, at du dør. Så kan fisk kunne lige mange der, han jo. Er der nogen, der står her til dig? Det der ligner faktisk meget aimbot. Han skal lige på, når han dør, han skal. What der? Jeg tror, hvis jeg dør. Nå. Nå. Det var så. Nu skal jeg købe en koldt. En kold. Der er jeg lige præcis råd til. En kombakt. Nej, jeg gider sgu ikke bare hen. Jeg vil hellere bare her nu. Jeg ved ikke, om man bliver slævet. Hvor gik du hen? Nej, så får du ham. Det er jo let. Det er jo let. Der. Nej, han fik mig. Hvad havde du af våben? Kold? Ja. Fuck ham der. Det gamer, det går en rammer dårligt. Nå. Nej, det var kun mig, der døde. Hvorfor? Det var kun mig. mig. Det er ikke så godt. Okay, Blob, lad os gå herned igen. Ja, jeg tror, jeg tager en AB med den her gang. Jeg tager en AB med til de værste. Og så har jeg heldigvis min nummerspil. Jeg skal bare lige lyddæmper på. Så er den, pas på. Jeg har et øje deroppe. Nu skal vi bare afsted til igen. Åh. Jeg kaster lige en flash. Flash and bound. Der var sgu en der. Ja, der er sgu en lige rig. Der er en der. Der er ikke nogen underground. Lige der. Nej, bla. Fuck. Så er det op til dig. Nej, det er sgu ikke. Det er ikke op til mig. Okay, nu er det op til mig. Der. Det er kun ham der tilbage. Du kan godt nok. Okay, det var mit kill, din fede fact. Nå, den er igen. Jeg tror også, det er sådan en. Jeg har en AV. Det er sådan en EVD, og... Er der nogen, der tager under? Skal de hente dem på? Det fandt mig. Skal de kigge underground? Nej. Jeg hjælper dig lige. Jeg er fucking 16 nu. Og der må altså vi har fundet et nyt spil, eller jeg har fundet også et nyt spil. Det er bare lige om Team han kan få det. Og måske vil der komme nogle gameplays med det op. Fuck. Hvad det er Restmaker. Dernede er der sgu en. Asterix. Fuck. Nu er der bare en CT. Der kommer nogen der, jeg ved det. Der er blevet åbnet. Der. Ellers kommer der. Åh, fuck, Blob. Jeg fik en! Jeg er 16 OP.
Holy shit, jeg har 5 HP. Eller blot Nej! Bare ikke, så hopper jeg. Og så Han er helt nede inde ved underground. Og så står han sådan og bare camper. Det var ikke ghost, det var det, han var død. Yeah, Nice, det er døden! Du nakker ham! Kom med, bro. Jeg ramte den. Klap. Skills! Boom, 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 boom. Skal vi kræfte med lige en AV? Jeg har en AB. Løppe. Nøkker. Skills. Timse her. Er du admin? Hvem er admin? Har vi ikke muted dig? Nej, jeg har ikke muted ham. Sådan, du er. Nej, jeg døde af Emil. Spillerliste dig der. Han er ikke muted. Han er ikke. Er der andre? Det er mig. Sådan der. Kommer jeg ikke til at overleve det her? Timsy, du kan skyde igennem væggen. Det ved du også godt. Oh yeah. Man kan måske skyde igennem her. Vidste ikke. Yes, jeg fik flere straf. Og så en Team is rolling. Okay, nu er der kraftigt med skills på vej der, ja. Jeg tager bare Levi. Jeg lander til auto. Fuck! Run away for the win! Løb for satan! Nej! I don't care. I don't care, man. Blop skal jeg skyde ham? Ja. Yeah. Der var et andet, der lige fik... Jeg kommer ikke til at gå godt, kan jeg mærke. Crap. I don't care, han er død. Jeg kan sige, at nu skal du gå ned i det der rør. Gå ned i det der rør der, for helvede. Eller faktisk ikke. Det er jo bare... Jeg kan bare have noget foran dig. Han er jo... Han kæmper fucking meget. Kæmper han? Ej, så faldt der ned. Han blev slædet, fordi han ikke gik ud af. Så bliver jeg sgu hernede. Fuhu. Vi spiller lige den der runde, og så bliver vi sgu nødt til at... Runder vi af. Vi har sgu spillet alt for længe, vi har. Dude, man. Fuck den der headshot. Den sad. Og det går over på det kører. Der er 3 tilbage. De står hvor camper op i tele. In the flashback. Er du død? Jeg fik en granat. Nej! Hvorfor fanden var det egentlig, jeg skiftede om til AB? Okay, vi står lige over den her næste runde, så kigger vi lige på den anden, så runder vi. Ja, så runder vi. Vi spiller bare lige den her runde der, og så runder vi af. Når jeg dør, så runder vi af. Jeg kommer lige ned til dig. Det var 2 AV-skud, der skyder af. Der var sgu en der. Jeg fik et shot det. LOL! Nå, det var det for denne gang. Ses snart.